Jeg ikke filmet en hatfis i dag, så jeg tænkte lige, at jeg lige lettede dronemor her. Lige lavede nogle billeder. Kan du prøve at lande den selv? Super! Hej og velkommen til vloggen i dag. Som jeg sagde lige før, så har jeg ikke fået filmet noget. Klokken den er snart, jeg tror den er sådan 15 nu. Jeg var rimelig træt her til morges. Så min mor, hun så lige så Freja, og så sov jeg en time ekstra. Fordi at jeg kom først i seng der, men jeg tror jeg faldt i søvn klokken 3 eller sådan noget, 3:30. Før jeg sådan først faldt i søvn, bare jeg vågnede 7:15. Så jeg var rimelig likvideret på det tidspunkt der. Nu vil jeg gå ind og så jeg har sat den her til opladning, fordi den kan flyve, hvor langt er det. Jeg tror, i det vejr her, der tror jeg sådan en... Altså nu er det bare et gæt, jeg har ikke haft den særlig længe, men det jeg har sådan hørt og læst, der er det ved sådan 20 minutter. Måske lidt over 20 minutter, hvis du kan tvinge den op. Nu filmer jeg heller ikke 4K på den. Det kunne jeg godt, men jeg synes, det er lidt ligegyldigt, når jeg alligevel gemmer det ud i mindre. Og hvis jeg nu skulle risikere at redigere det på bærbaren, så vil jeg helst ikke have det 4K, fordi det kan, den kan godt trække det, men den bliver rimelig sløv, når jeg skal trække 4K-materiale. Det er også derfor, min vlog lige aldrig er 4K. Selvom fordi at mit udstyr kan sagtens filme det. Det her, det kan sagtens filme 4K, og den her, den kan filme 4K. Så den dag, jeg får en bærbar, der kan trække det uden problemer, så kan det godt være, den jeg har nu, den burde også kunne gøre det, men jeg tror, den har været igennem sit allerede, selvom en gang er et år gammel. Men nu vil jeg gå ind, og så vil jeg sætte den her til opladning, og så vil jeg hytte mig. Vi ses. Så er man den lorteblame inde der. Kan prinsessen dreje rundt? Ja. Nej, hvor er du fin. Hele vejen rundt. Whee! Når vi får aftensmad, nu skal Freja i bad. Du skal i bad, ikke? Ja. Hun skal i bad, når jeg fanger hende på et tidspunkt. Nå, alle sammen. Nu er klokken ved at være 12. Jeg vil lige gå lidt hernede omkring, og så vil jeg lige prøve at se dronen i... prøve at flyve med den, når der ikke er så meget lys. Og se, hvordan billedet ser ud på den. En low light test, som man kan kalde det det. Nå, men jeg vil prøve at se, hvor meget lys den kan lukke ind. Den kan nok lukke en del ind. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har slet ikke set nogen tests med den. Så det er egentlig bare lige, fordi jeg heller ikke har lavet en skid i dag. Jeg sidder og redigeret vlog her nu. Eller ikke vlog her. Jeg sidder og redigeret video til Benjamin. Det er det, jeg redigerede. Og så skulle jeg nok have taget en lampe med, for jeg kan da ikke se en hatfis her. Og der er lys på dronemor. Men jeg tror bare, vi klipper til det, fordi... Det her kamera, der kan ikke få noget af det her end lige nu. Vi ses lige om lidt igen. Okay, jeg crackede bare helt op på fuld ISO. Så billedet er nok helt ubrugeligt. Jeg ved ikke, om vi kommer til at se det. Men det kan godt være, at det gør jeg ikke lige igen, før jeg er lidt mere erfaren. Fordi at jeg landte den bare selv, fordi at jeg tænkte sådan, at jeg gider ikke det der return to home. Så lander den fandme selv, og jeg lander den også. Den er sådan rimelig nem at lande, den er, fordi den stopper lige, når den er sådan en meter over jorden, eller sådan, og så stopper den. Og så kan man sige, ja, land nu, og så lander den selv. Så det er sådan rimelig nemt at flyve med den, men jeg kan love for, at jeg fik lidt nøje på. For det eneste, jeg kunne kun høre den, og så kunne jeg se den blinkede en gang imellem, så var jeg sådan, fuck, jeg lander aldrig den her, fordi både skærmen den sagde sådan noget med ambient light, too weak, og fandme var det mere... Og der var for vindstød var for højt, og jeg muligt sagde, jeg fik lidt køj på. Men der skete ikke noget. Jeg tror ikke billedet er noget værd. Fordi jeg, som sagt, så kørte jeg den bare helt op på fuld skrue i ISO. Og så er det nok rimelig grønnet. Men ja, nu kommer vi lige ud og flyve lidt. I morgen, der skal jeg aflevere Freja. Efter hun har sovet til middag. Hun skal ikke i vuggestue alligevel i morgen, som jeg troede først. Men ja... Jeg skal aflevere hende efter, hun har sovet til middag, så ja, og så skal jeg gøre klar til, at jeg skal ud og rejse. Men det får I mere at høre om. Jeg tænker, jeg kan snakke lidt om det i morgen. Men ja, det er spændende.
nu vil jeg hoppe ind, så vil jeg redigere vloggen til, der skal op i morgen jo så i dag, nu, den I ser nu her, så vil jeg redigere, og så vil jeg gå i seng, og så sige tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Vil I sige det? Så lad os komme ud og flyve med dronen, og det er lidt mere lyst. Det her, det var rimelig kogeren, rimelig nøjeren, men vi ses i morgen. Hej hej.